faktisk monumental bingo, som er en slagter, som er en vegetar. Vi har lavet lidt bred fortolkning, men det handler om ånden om sådan, og ikke det tror jeg. Ja, der er ikke nogen, der skal komme med at sprogkøre dig. Nej, vi er selv på det. Det er vi nemlig. Men lad os forstille, at jeg stod lige med at sprogkøre landet. Direkte ind i Bjørn Borg, og fortolkningen er højt selv. Det er vi også.